Rasmus Krag Vendelbo, og jeg vil vise min portefølje, sådan der, som handler om bodygramming, hvorfor og hvordan. Jeg vil vise noget derfra i det hele. Så det danske skolesystem, der er vi måske blevet lidt for gået lidt for meget retning af udelukkende at fokusere på hjernen og på de intellektuelle processer, der foregår i hjernen. Vi har glemt, at der findes en krop, og den her krop, den er en stor del af vores individ, og den er forbundet til hjernen, og vi kan bruge kroppen til sådan en form for kognitiv stilisering til at nemmere huske og lære de ting, der skal foregå. Udover det, så er kroppen og hjernen, de er forbundet, og de findes i et verden, et miljø, som de har en opfattelse af, og som de kommunikerer med, de interagerer med. Og de her tre dele til sammen kan ligesom hjælpe os til at give et større læringsudbytte, så eleverne forhåbentlig hurtigere kan komme til en oplevelse, hvor de mestrer et eller andet. Og det er altså, for mit vedkommende her, det programmering, det handler om, og det kunne sådan set godt være alt muligt andet, som det handlede om, i noget, vi med en fælles betegnelse kunne kalde embodied learning, altså få kroppen med tilbage i læringsprocessen. Vi har kigget lidt på Ilaris modeller for læring, og her er en af dem, hvor vi ser individet, og hvad individet kommer med af indhold og incitament. Og jeg synes, at Ilaris og individet interagerer så med omgivelserne. Jeg synes, at Ilaris han har ikke nok fokus, han har ikke så meget fokus på kroppen i sin model her. Så det er sådan set selv tilføjet i form af de her sensorimotoriske systemer. Altså vi har et sensorapparat, og vi har nogle motorer, altså nogle muskler. De to dele er forbundet, og de er forbundet med vores hjerne, vores nervesystem. Og hvis vi kan udnytte den her krop og de her systemer til at få adgang til hjernen, så har der yderligere en mulighed for et læringsudbytte. Udover det vil jeg også nævne, at der er nogle barrierer, som individet kan slæbe rundt på, i og med den her socialisering, som vi kommer med fra skolesystemet, om vi skal egentlig prøve at glemme kroppen, og vi skal prøve at holde os op i hovedet. Vi ser det af elever, de er ikke så glade for at tegne, de er ikke så glade for at lime og klippe, mange af dem i hvert fald, måske ikke alle. Og lige sådan kan der være nogle barrierer omkring at deltage i et socialt samarbejde, ved at man er ikke så glad for at udlevere sig selv og møde op med et open mindset og åbenhed over for at lære, men man vil gerne fremstille sig selv som i et godt lys. Så Ilaris, jeg synes ikke, han har så meget fokus på kroppen i sin model her. Han har det med i sin tekst, der følger med til modellen. Learning begins with the body and takes place through the brain. Inspireret af Piaget. Sætningen her understreger også, at det her med at lære gennem kroppen, det er noget, vi gør rigtig meget, når vi er små, helt til babystadiet, og så får vi i højere grad mulighed for også at arbejde intellektuelt, når vi bliver ældre, men kroppen og intellektet er stadig forbundet. Så det fremhæver Larsson med flere i en model, der kunne se sådan her ud, at det kunne være fordelagtigt at arbejde på en måde, hvor vi skifter mellem det reflektoriske arbejde, som ofte foregår på mere et abstrakt niveau, og så handling eller interaktion med miljøet, som ofte er mere konkret. Jeg synes, man har set det i arbejdet i matematik, specielt i folkeskolen, hvor man ofte har kroppen med til nogle af de her øvelser, og så skifter mellem kropslige redskabsarbejde, selvfølgelig funderet i noget intellektuelt, eller noget, man skal refleksioner, man skal frem til, og så noget mere abstrakt arbejde med manipulation af symboler, måske i hovedet. Så den her skift, der kunne vi godt overveje at få noget mere af det her mindful action ind i vores undervisning. Og hvis det så yderligere foregår i en social kontekst, så er det virkelig mulighed for at berøre elevernes følelser og dermed give et varigt indtryk og en dybere læring på eleverne. Og jeg skal altså kigge lidt på bodygramming, som er et eksempel på det her mindful action. Og for at konkretisere det en lille smule i en social sammenhæng, for at konkretisere det, så har jeg faktisk taget udgangspunkt i den skill builder, som jeg lavede i løbet af kurset her, hvor jeg havde en intention om, at der skulle være et kropsligt element,
Men der skulle også være noget socialt, noget samarbejde for at arbejde eller løse den her skill builder. Om det så bliver opfyldt, det må jeg nærmere tests afgøre. Men jeg har taget udgangspunkt i skill builderen her, for at se, om den kunne fungere i sådan en bodygramming sammenhæng. Og for at gøre det, så kom jeg yderligere til at kigge på Jussis papir om storycoding. Så jeg har faktisk gået via storycoding og hen til bodygramming. Så storycoding, det tager udgangspunkt i et storyboard, hvor vi hovedsageligt kigger på brugerens adfærd. Og til den her skillbilleder, der er altså to brugere. Og hver bruger har sådan et bræt i hånden. På hver bræt sidder der en mikrobit. Og det gælder om for brugerne at dreje de her brædder sådan op og ned. For at ramme nogle bestemte vinkler, som systemet har udvalgt. Nogle hemmelige vinkler. Brædderne de er forbundet, så de sender signaler til hinanden. Så det er altså, brugerne skal koordinere, hvad for nogle vinkler skal de forskellige brædder være i, for at ramme de hemmelige vinkler, som systemet har udvalgt. Udover det, så giver systemet feedback i form af lyd. Så lyden bliver mere og mere højfrekvent, jo nærmere brugerne kommer på de rigtige vinkler. Men der er jo ikke nogen, der fortæller brugerne, så den del af setup'et her, at de skal egentlig i fællesskab konstruere en mental model for, hvordan virker det her system, hvad er det systemet vil have. Og så er der altså det her fysiske element i, at de skal koordinere, hvad for nogle vinkler de skal stille brædderne i. Så ud fra det her storyboard, så har jeg sat sådan en state machine op, ud fra hvad for nogle stadier skal systemet være i, og hvad er det for noget brugeradfærd, der trigger systemet fra at gå fra et stadie til et andet stadie. Altså fra en brugeradfærdsbillede herover til et andet brugeradfærdsbillede. Ud fra state machine har jeg konstrueret et flowdiagram, som samler op på stadierne og forbinder dem. Og ud fra flowdiagrammet kan vi så konstruere en kode, baseret på de vigtigste funktioner, som der skal foregå, som er baseret på de her stadier. Så det er egentlig processen i sådan en storycoding, at vi går fra storyboard, som handler om brugernes adfærd og konceptet, til kode, som handler om det tekniske og er på et mere abstrakt niveau. Og den store fordel her er, at vi nu har fået udviklet et sprog, et fælles sprog for, hvad er sammenhængen mellem koden, kodedelene, og så brugeradfærden herover. Vi kan nemt tilføje eller fjerne dele. Så der er ikke rigtig noget kropslighed med i storycoding indtil videre, som det ser ud lige her. Der kan være nogle sociale elementer i og med, at man får det her fælles sprog. Man får nemmere mulighed for at samarbejde omkring udvikling af et system. Men baseret på den flowchart, som jeg lavede i det, som del af storycoding, så har jeg udvidet flowcharten til at være mere velegnet til bodygramming. Så her er inddraget de forskellige variable, som der er i systemet, og der er også inddraget, hvad for nogle sensorer og aktuatorer, der er kommet mere fokus på. Så i flowcharten her, der er jo delt op i nogle kort, som de studerende så får udleveret, så de bliver stillet op i et system, og skal så spille de forskellige sætninger og funktioner fra flowcharten her. Og de skal så interagere med de variable, der fysisk er til stede, og sensorer og aktuatorer, der også fysisk er til stede, og de skal interagere med hinanden. For hver studerende skal læse sit kort op og skal afgøre, måske med hjælp fra andre, hvem skal være den næste sætning, der skal foregå. Så alt i alt giver det altså en kropslig udfoldelse, som de studerende forhåbentlig husker, når de er færdige. Den her sammenhæng mellem det kropslige og så det abstrakte her. Efterhånden som øvelsen kører, så starter læreren med at instruere, men efterhånden skal de studerende selv kører den her algoritme, og til sidst så skal de opstille et bud på sådan en flowchart, hvordan kunne den se ud. Så arbejdet bliver sådan set mere og mere udfordrende og abstrakt efterhånden, som øvelsen kører. Så det betyder også, at der er et klart element af kropslighed med i øvelsen, der forhåbentlig giver en stilisering i forhold til det
abstrakte intellektuelle arbejde, der skal foregå efterfølgende. Der er noget socialt, som forhåbentlig sætter et aftryk i de studerende. Og så er der en stilisering, hvor de... nogle elever er måske ikke særlig glade for de her kropslige og sociale elementer, men det bliver meget stiliseret, det bliver meget instrueret og styret af læreren, i forhold til, at der i starten er en skarp lærerstyring, som i gradvis bliver lagt over til de studerende selv, at de selv skal køre algoritmen, og de skal selv diskutere, hvordan skal flowdiagrammet se ud, og det bliver så samlet op af læreren. Så vi igen er tilbage ved orden og ved stor lærerstyring. Så på den måde bliver de studerende egentlig taget igennem flere forskellige læringsrum i løbet af øvelsen. Og vi får mulighed for den her væksten mellem handling i forbindelse med det intellektuelle arbejde, og så refleksion, hvor de skal op på et højere abstraktionsniveau. Der er selvfølgelig nogle udfordringer i forhold til, at der er begrænset tid i undervisning. Så man kan ikke lave den her slags ting ved alle programmeringsøvelser, men det kan være en brik på vejen. Og endelig så har jeg overvejet nogle andre måder, hvor man kan, hvordan man kan arbejde videre med det her udvikling og embodied learning i en social sammenhæng. Så fysiske prototyper er jo det, jeg brænder for allermest. Men der er tit, det er udfordrende for eleverne, og det kræver tit selvstændige elever, der har arbejdet et stykke tid med kodning og prototyper, fordi vi nu i sådan et setup egentlig forener mange forskellige elementer. Så der, hvor jeg tror, jeg vil gå hen næst, bliver noget i retning af flowchart med puslespilsbrikker, noget i den stil, som jo ligger så meget op ad noget af det, der foregår i bodygramming-øvelsen, men uden at være helt så kropslig. Så det kan altså, forhåbentlig kan det bidrage til et højere læringsudbytte for mine og for andre studerende. Det var det. Hej.